alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne lave et elf-haul. Jeg har både købt noget i Bilka og noget på nettet, så ja, jeg fik pakken før i dag. Så nu vil jeg bare godt lave et haul. Jeg havde faktisk fundet en unboxing haul, men der havde jeg lige klippet mig i fingrene, så det gjorde mega naller. Og mit hår så lort, det var en op på, så har jeg lige brugt mine nye produkter fra elf. Så ja, det tog cirka 8-9 dage at komme. Det var lidt lang tid, men det var fint. Som jeg sagde, jeg har desværre åbnet, for jeg har prøvet produkterne. Men ja. Jeg har altså også pakket bare lidt op. Først så har jeg den her, og så er det den her, som er deres Contour Blush and Bronzing Powder. Og sådan der. Det blander jeg ikke. Og jeg har swatchet den. Jeg har den faktisk på bronzer her på. Den er også så pigmenteret, den her bronzer, det er helt sindssygt. Den er virkelig pigmenteret, den her bronzer, og det er bare helt vildt. Og blushen, den er slet... nu gør jeg det igen. Og blushen, den er slet ikke, som den ser ud her i indpakningen. Altså, den er ikke... Altså, det synes jeg i hvert fald ikke. Som man kan se. Men der er altså noget shimmer i den her bronzer. Men når man først får hul på den, og der er lige under, så tænker jeg, nej. Det her, det kommer til at se alt for skin ud på min hud, og nu har jeg ikke til at se pæn ud, tænkte jeg. Men det gør den altså, den er rigtig, rigtig pæn. Og jeg ved ikke helt, hvad der er med lyset i dag. Ja, det er deres Contour Blush and Bronzing Powder i farve Wind Turks. Skift. Jeg elsker de her indpakninger. Det minder rigtig meget om Narcissus. Selvfølgelig er det også bare bedre kvalitet nu. Så har jeg deres Tone Correcting Powder. I farven Cool. Nu har jeg på i dag. Så ja. Så har jeg købt deres blush i Cat Coral. Wow. Jeg har hørt rigtig, rigtig godt om. Og den har jeg også på i dag. Og det er faktisk bare sådan en shimmery koralfarve. Der er ikke sygt meget pigmentering i den her blush. Der har jeg også hørt andre sige, at der er ikke så meget pigmentering i den. Det er den. I love it. Og så har jeg købt det fra deres Essentials linje, og det er deres Cover Everything Concealer i farve. Den virker måske rigtig, det er den gule til mig. Jeg har brugt den under øjnene i dag. Jeg er lige nødt til at se, om jeg har puttet det her makeup på. Den her, den er bare i farven Corrective Yellow, og jeg bruger den under øjnene. Altså flot under øjnene. Så har jeg deres blush, som faktisk er en highlighter i farven Gotta Glow. Men det er en af deres studio blushes, som vi kender. Det her, det er en highlighter. Og det skulle vist være en dupe for Narcissus Albatross. Den er nemlig rigtig lang tid siden, når jeg købte den. Så har jeg købt Elf Small Stipple Brush. Jeg har den store. Den er bare rigtig, rigtig god til at for eksempel dække den der Gotta Glow her. Vi har brugt den også til konturer. Den er fed. Så har jeg købt deres Facial Shimmer Whip, som jeg har lagt lige her. Jeg kan ikke se det, jeg har haft det her makeup på i lang tid nu. Og den her Gotta Glow, den har jeg i T-zonen og ned her. Og den har det er jo faktisk bare en creme, eller hvad man skal sige. En creme highlighter. Og den er i farven Lilac Pearl. Som er den her rigtig fine. Den giver bare det perfekte glow til. Så er der
så har jeg også købt deres Tinted Moisturizer, som er sikkert lidt større end den her. Som jeg også har på i dag. Den er på i dag. Der er overhovedet ikke særlig meget det er gaven i den her, men det er også bare en Tinted Moisturizer, så selvfølgelig er det den. Men i hvert fald, den er fin nok. Så det jeg har på læberne lige nu, det er deres, jeg mener det her det er en af deres nye lipstains. Det er bare sådan en tusform, og den er i farven Pink Petal. Den er så flot. Og alle sådan tusser her, de tør jo ind til en mat, så den her den er selvfølgelig også en mat. Så ja. Den næste, jeg har købt i Bilka, det er en eyeliner. Det er deres creme eyeliner. Det er min første creme eyeliner, den her. Den er bare fra Black. Jeg har brugt rigtig meget. Jeg har haft den en altid. Kun en uge. Men jeg har virkelig eksperimenteret meget med den. Så har jeg købt deres matte lip color i farven Coral. Og jeg har faktisk en af dem her foran. Bare ikke Coral. Jeg elsker matte lipper, som jeg har købt. Så har jeg også købt deres Famous eyelid primer i farven Sheer. Endelig har jeg tænkt mig til at købe den her på i dag som eyelid primer. Og den virker rigtig godt. Jeg har brugt den på gangen nu, og den virker som om, at den skal være helt kommet til crease. Og der kommer bedre color eller farve. Den sidste ting, jeg har i det her haul er den her Elf selvfølgelig. Makeup mist and sit with aloe, green tea, cucumber, and with vitamins A, C, and E, ACE. Knold. Den her har jeg også brugt i dag. Det er bare sådan en finish spray. Så ja. Jeg håber, at I nåede den her video, så håber jeg, at vi ses næste gang. Hej. By the way. Like, kommenter, abonner. Hej!